kortere tøjler. Du bare starte på cirkelvolden lige at få ro på ham igen. Så kortere tøjler. Sådan ja, og samme rytme. Jeg må godt komme lidt dybere. Så tager jeg på omgang her. Sådan ja, og hold højre skulder med rundt her i vendingen. Ja, og bliv ved at skubbe til ham. Sådan, ja, rigtigt, rigtigt. Og sid lige, ja. Træd lidt mere ned i venstre bøjle. Sådan, ja, få tøjen lidt op igen nu. Hov, har det hovedet af. Sådan. Ja, rigtigt. Og hold tak der. Når du så har rytme der, så tager du en lang side igen. Ind med underskænklen. Pas på, at du ikke kommer til at sidde og stride underskænklen væk fra hesten. Ja, ind med tæerne, og så ind med underskænklen til ham. Ja, rigtigt. Sådan, ja. Rigtigt. Rigtigt. Skal bare hjørne lidt af. Ja. Sådan, så du holder rytme. Ja, og ret op igen. Ret helt lige. Samme takt. Sådan, farten lidt op igen. Så kortere tøjler. Og mærk, han venter igen, indtil du kan få lov til at løsne på tøjlen, uden at han sætter farten op og render væk igen. Ja, ja. Ja, og ret op igen. Ja, rigtigt. Hold forbindelse igen. Ja, og så skubber du ham frem til hånden. Prøv at rette ham lidt mere lige. Rette ham mere lige, også op i nakken. Ja, rigtigt. Så en gang til ude på hovslaget. Så næste gang, så prøver du at holde ham 1 meter inden for hovslaget. Rette ham op til højre. Sådan ja. Nu rider du inden for hovslaget næste gang. Ja, inden for hovslaget. Indenfor. Find et punkt at ride efter, og så får du ham helt lige. Ja, bortset fra det ude på hovslaget. Inden for hovslaget. 1 meter indenfor. Det skulle lige være Jørgen, der havde sagt det, så havde han sagt noget helt andet. Kan du for helvede komme? Nej. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt? Jo, jo. Ja, ja rigtigt. Og så rid hele vejen op, så du får et lidt længere stykke. Det må du gerne sige til mig, Camilla. Du må gerne snakke Jørgens sprog til mig. Ja, sagde nok. Jeg er nødt til at blive hærdet. Ja. Ja, prøv bare frem igen. Og så hele vejen op igen. Og ret lige. Ja, kort din tøj lidt op. Og indtil du har en mere konstant forbindelse til hans mund. Sådan, ja, og så ret lige igen. Ret lige, ja, venstre skulder. Ja, prøv at ride lidt længere op, så du har lidt længere stykke at ride på. Ja, og find et punkt, og så mærk, han er helt lige. Sådan. Ja, og så ind med underskænklen. Ja, og så livret igen. Venstre skulder. Ja, hold retning. Så prøv at fortsætte lidt i letridning endnu. Ja, skift diagonalen. Ja. Sådan, ja. Nu næste gang du laver, eller du rider hernede af, så laver du en overgang til skridt på lige spor og traver igen. Ja, udvendig skulder med rundt. Sådan, ja. Og så lige få rettet lige. Ja, og så overgang til skridt. Ja, og tænk fremad rigtigt. Hold retning. Ja, og trav igen. Stadig på lige spor.
Ja, rigtigt. Gør du igen. Ja, og trav igen. Og trav. Træk din lænd an. Prøv at holde sidde ned nu, når du har lavet et par overgange. Ja. Træk lænden an, og så samme rytme. Ja, og trav igen. Nu pas på, han bliver ved med at være koncentreret. Bare vend over der. Du bestemte dig for, om du vil sidde ned eller ride letvrigt. Nu kan du sidde ned. Ja. Sådan. Ja, og så bare lidt frem, indtil du får rytme. Samle det op igen. Tag rundt på volden så. Når du så mærker, at du mister takt, løsgjorthed, sug på tøjlen, rundt på volden igen. Ind på brudspor og mærke, at han får balancen igen ved siddende. Samme rytme. Ja, bliv lidt på volden, indtil han slapper mere af. Kom herned igen. Ja, bare giv dig tid til, at han slapper af igen. Sådan. Ja, rigtigt. Ja, han skal gå takfast der og slappe af rigtigt og være ens på tøjlen, inden du begynder at lave de andre ting der. Og hvis du mister det undervejs, så tilbage igen på cirklen. Ja, rigtigt. Indtil han ikke sætter farten op, når du løsner på tøjlen, skal han bare lade dig sidde. Ja, rigtigt, på siddende. På siddende. Og samle det op igen. Ja, og så løsne igen. Og samle det op igen. Ja, og løsne igen. Ja, så kan der tid. Ja, ja. Ja. Og nu må jeg ikke løbe væk igen. Pause. Ja. Ja. Lidt kortere tøjler. Samme rytme. Vente. Vente. Du er siddende. Prøv at komme en lille smule mere bagom fra mig sidde. At du kommer lidt mere ned og sidde i hesten, ikke ovenpå. Rigtig, ja, lidt mere. Sådan, ja. Nå, ja, ja. Og næste gang, så rider du en lille smule længere indenfor i den her side, og så prøver du at lave cirkelvinding ud til venstre. Tilsvaret på lidt mere på bagfra. Ja, nu må ikke stoppe op. Ja, vis lidt indtil du har lidt mere ryg på. Og du lidt mere af om venstre ben. Træk du lænden an igen. Ned og sidde. Du skal skubbe dit hofte frem. Tilbage. Og der sætter tungt ned i stedet. Og lidt mere tilbage med overkrop. Sådan. Ja, ned og sidde. Ikke falde frem. Og rytme. Og så lad pisken tilbage i det samme hånd nu. Ja, og rytme. Sæk rammer ind på pisken.
skal ned og have fat på dine cirkler. Ja, cirklen skal ind til hesten og ned og sidde. Kom lidt mere tilbage. Lidt mere tilbage. Ja. Sådan, du skal ned og føle, du kan mærke hesten mellem i sædet og mellem i cirkler. Så sidde på ham. Ja. Og op til højre. Ja, hvis venstre bagben ryger ind, ret op til højre. Kortere tøjler. Jeg tror godt. Ja, inden for hovslaget igen. Ja, og ret op til højre. Venstre ben er liggende, så du får rettet ham lige i kroppen. Ja, og hvis du føler, at han begynder at slinge, korriger fremad. Skub ham med sædet, så det ikke bliver hektisk. Ja, og venstre ben vil liggende